ما فيها Grøjsekinsland gewollt von ihm nicht sicher. Das erste Mal will ich denken bis zum Tag. Aber in Süße lachen in der can be a pastor. Oh, my God, should take care of me. Take my fire and touch us all night. Yeah, yeah, Jamen det startede med, at jeg kom til Prag første gang i 84 og forelskede mig totalt i byen og fandt ud af, at jeg også forelskede mig i øllet, som jo var helt fantastisk, og blev dermed allerede enig med mig selv, at Carlsberg Tuborg, det holdt jo egentlig ikke, og det troede jeg var verdens bedste øl på det tidspunkt. Men dermed sagde jeg jo ikke lige med det samme, at det må jeg importere det øl, fordi det var halsløs gerningen, og vi kan jo alle sammen huske, hvordan det var dengang med monopolet nærmest. Men da vi så kommer op i omkring 89-90, så spørger en tjekkisk ven og siger, skal vi ikke besøge et tjekkisk bryggeri? Jeg kunne godt se mig og se, hvordan det øl de bliver lavet. Ja. Og så foreslog han Bohemia Regent, der ligger 130 km syd for Prag. Jeg regnede med, at han foreslog Stavparm, som ligger i Prag. Jeg siger, hvorfor foreslår du det? Jamen det er fordi, det er noget virkelig godt provinsøl. Det får skål i provinsen, det er virkelig godt øl. Og så kan du se noget med Smukkeland. Okay. Og vi tog så derned og blev også vist pænt rundt af brygmesteren. Og så kom vi så ind i hans kontor bagefter og snakkede lidt, og det hele foregik på tjekkisk. Jeg forstod selvfølgelig ikke en meter. Jeg har fået oversat lidt hen ad vejen, og så synes jeg, at det skulle være lidt interessant. Og så siger jeg til min ven, kan du ikke spørge brygmesteren om, hvad vil de sige til at eksportere til Danmark? Og så fik jeg svaret, at det ville de være stolte af. Okay. Men det var slet ikke med nogen. Altså, det var bare for, at jeg synes, at jeg skulle deltage lidt i samtalen. Men så lurede jeg lige på den, da jeg kom hjem og tænkte, kunne vi være derude kræver? Og der var så nogen, der sagde til mig, at det var nok en god idé at gå op for toldvæsenet, for der var vist noget med SE-nummer og importtilladelse og sådan noget. Jeg gik så op og snakke med dem, og det var ganske rigtigt. Man skulle have en importtilladelse og et momsnummer. Og momsnummer kostede vist ikke noget, og importtilladelse, det var vist småpenge. Jeg kan ikke huske det, mange år siden. Og så var jeg nede og besøgte nogle gange, og gik og lurede lidt på, om jeg tog over, fordi igen, det var jo op mod, altså danskerne var Carlsberg Tuborg-drikker, altså sådan er det bare, ikke? Så det var egentlig fuldstændig vanvittigt, ikke? Så tog jeg chancen til sidst alligevel. Hvad årstal var det? Det var i 1,92. Og jeg skal lige sige, inden jeg gjorde det, en af de gange jeg var dernede, så siger jeg til dem, kan jeg ikke købe en fustage med hjem? Fordi meget godt med flaskeøl, men tjekkisk øl er helt klart bedre på fadet. Jo, men det kunne jeg da godt, hvis jeg lovede bare én ting, og det var at aflevere fustagen igen, den tomme. Så sagde ja, det er helt sikkert. Hvad størrelse er de i? Ja, de var i 30 og 50 liter. Og så, man er jo dansker, så jamen, jeg vil godt købe en 50 liter, så. Nu ved jeg ikke, om man er klar over, hvor tung den er. Men i hvert fald, vi kørte så i den tjekkiske bil, som min kammerat havde der, tilbage til Prag, og opbevarede den op i deres lejlighed på første sal. Og da vi så skulle afsted, så måtte jeg jo lige ringe hjem, fordi den kunne jeg ikke selv. Jeg havde også kuffert med. Så jeg fik hjælp op i toget med nogle tjekkiske venner, og fik den op i kupéen. Og det var en af de gamle kupéer der med lukket skydedør der, og den stod lige inden for skydedøren. Og det var dengang toget kørte helt fra Prag til København, uden opskiftning i Hamburg eller Berlin eller noget. Og folk, de glodede godt nok på den der, også toller og togfolk og alt muligt. Men der var ingen, der sagde noget. Altså, det var også til eget forbrug, jo selvfølgelig, men altså. Og jeg gik både i restaurationsvognen og på toilettet, jeg var overhovedet ikke nervøs, der var sgu ikke nogen, der løb med den. Jeg kunne løfte den sådan her fra jorden selv, ikke? Og jeg havde jo så i forvejen, det var inde til mobiltelefonen, men havde fået ringet hjem og sagt, der skulle lige være nogle gutter at hente mig på hovedbanen, for ellers var jeg på Herrens Mark. Og hvis de lige kunne lege et fadsanlæg til samme aften, jamen, så kunne vi da gå lige på og starte den i hvert fald. Ikke? Og det skete der også. Så det var sådan lidt Freak Brothers, som man har læst dem, de der tegneserier sådan på en anden måde. Ikke?
Så det var det starten. Det var inden jeg begyndte for alvor. Hvordan rygtede det så, at du havde det der øl? Og... Det der, den fustage? Ja, nu kendte jeg jo mange mennesker, det gør jeg jo stadigvæk, så det var ikke svært. Og i forhold til dit værtshus? Jamen, det er jo meget senere. Det er meget senere. Ja. Men så tager jeg beslutningen og siger, okay, jeg prøver. Og min mening var, at, fordi som jeg sagde før, fadøl er helt klart bedre. Meningen var, at jeg ville have fadøl ud. Så jeg lavede en smuk skrivelse og kørte rundt til alle mulige værtshus og caféer, jeg nu havde skrevet ned inden. Jeg kendte der en del, for jeg var sådan en rimelig stor gæst i nattelivet. Så. Okay. Og gik rundt med smagsprøver og en skrivelse, hvad det var for noget, og det fås også på fadet, der er det bedre og så videre. Og indkaldte også til en prøvesmagning, hvor der kom 3 mennesker. Så det var ikke nogen succes, men i hvert fald lykkedes mig en enkelt ølforretning ude på Amager, og så 5-6 caféer, der tog mine flasker. Okay. Plus, vi havde nogle rockkoncerter i Hvidovre, fordi jeg er gammel Hvidovre-dreng, hvor jeg leverede fadøl. Og der fik jeg en meget, meget god respons, som ligesom overbeviste mig om, at jeg var ikke den eneste, der kunne lide det øl her. Men selvfølgelig var det stadig ikke noget, jeg kunne leve af eller noget. Det var sådan set en prøve ting. Men i hvert fald fandt jeg ud af, at jeg skulle ikke regne med, at værtshus eller caféer var interesseret i fadøl, og det var det, jeg ville have ud. Og jeg fandt jo også ud af, hvorfor. Dels var det jo stadigvæk motivationen og troen på, at det kunne være det. Og så fandt jeg også ud af langsomt, at det var fordi Carlsberg Tuborg sad jo ligesom på de der fadølsanlæg. Ja. Og havde også bekostet dem før, så det var bare ikke noget, man vidste jo, fordi det var aldrig kommet op, og der var ikke været nogen, der sådan havde mig bekendt i hvert fald før mig, og prøvede det der. Det var ret en stridig. Nej, netop. Og så tænkte jeg vil have det øl ud, altså fadøl, jamen så må jeg jo finde et værtshus selv, for det vil jeg bare. Og så begyndte jeg at lede efter et sted, og så endte jeg med at købe det her 1. august 94, så åbnede jeg så. Okay. Det er historien. Kort. For at vende tilbage til min pionertid med øllet der i 94, eller hvornår det nu var, ikke? Markerer, at jeg havde tjekkisk fadøl som den første i Danmark, ikke? Ja. Og så var jeg slet ikke i tvivl om, det skulle være Zweig, for jeg havde jo set den vidunderlige tv-serie i 71, tror jeg det var, i dansk fjernsyn dengang, der kun var et program, med Fritz Muliar, en tysk østrigsk koproduktion, med Fritz Muliar i hovedrollen. Og der havde jeg aldrig hørt om Zweig før, men det var den julegave, der var til jul der, det var i 4 eller 6 dele, og jeg var fuldstændig taget af den. Okay. Og fandt jo så ud af, selvfølgelig, for der var noget presse om den, da der kun var et program at snakke om i Danmark, at det var af en tjekkisk forfatter, en roman, en tjekkisk forfatter, Jaroslav Hasek, hvilken bog jeg så fik hurtigt skaffet mig og fik læst med stor fornøjelse, og læst den mange gange siden. Så jeg var slet ikke i tvivl, altså. Så jeg kendte både via filmen der, og så tv-serien, og så romanen, ikke? Og den er ubetalelig jo. Det eneste, jeg desværre ikke har set, det er jo Zweig i 2. verdenskrig, som teaterstykket hedder, som Brecht han har taget op, hvor han har stjålet figuren og flyttet den til 2. verdenskrig. Der var den seneste, det var med Tommy Kent, og lige før jeg åbnede Zweig, så jeg ved ikke, jeg må have sovet i timen, altså siden jeg ikke... Ja, men jeg ved bare næste gang, nu er det 14 år siden, ikke, der spillede Zweig mig bekendt i Danmark, så er jeg der. Men altså, jeg havde jo den lyse og den mørke 12 graders tække der fra starten, ikke? Det var også dem, de havde. Så er de svære øl, men det vidste jeg, at det ikke var aktuelt for det danske marked. Og så er der siden kommet en præsident, som er guldøllen, og så er der kommet noget ufiltreret øl og sådan noget. Men dem havde jeg fra starten, men jeg havde også en Carlsberg på fad og Carlsberg Tuborg på flasker af forskellige slags. Og det var simpelthen, det skulle jeg ikke overleve. Det er folkekrav. Fordi, det skulle man ikke overleve. Altså, det var helt nyt, der kommer en ind, og jeg havde ikke råd til at reklamere. Altså, den eneste reklame, jeg havde, det var mund til øre. Plus, jeg så startede med livemusik meget massivt, for at gøre det hurtigere kendt stedet. Sådan, så det kan godt være, at dem, der kom til livemusikken, så måske bestilte en hof eller en elefant først, men så de måske nogle glas, hvor folk drak noget fadøl, så spurgte de dem, og så skulle de smage det, og så var de måske ikke på det, og så bredte det så langsomt, ikke?